Ja, jeg ved godt, at det ikke er god skik, at bruden holder tale. Men alt er jo gået så godt indtil nu, jeg ved. Mor, du sidder og venter på, at et eller andet skal gå grusomt galt. Så nu gør jeg det, så kan du slappe af bagefter. Min tale heller ikke til dig, Christian. Jeg elsker dig, det ved du. Jeg kunne ikke være mere lykkelig, end jeg er i dag. Og du skal nok få de der 1000 kroner tilbage. Men jeg vil gerne sige tak til far og til mor. Mor, jeg ved godt, vi skændes lidt meget indimellem, men du er den bedste og mest kærlige og trofaste menneske i hele verden. Og far, da jeg for et par år siden fyldte 18, der skulle I fortælle mig, at du ikke var min rigtige far. Sådan genetisk. Sad og svedte og fortalte, at mor havde kendt en anden mand. Og vi talte ikke sammen nærmest i et halvt år. Det var først, da jeg mødte Christian, at jeg begyndte at forstå, hvorfor I havde gjort, som I gjorde. I gjorde det, fordi I elskede mig. I ville bare beskytte mig her, at jeg skulle have en far og en mor, ligesom alle andre. Og det har jeg haft. Du er og var den bedste far, nogen nogensinde kunne have ønsket sig. Og hvis jeg selv havde kunnet vælge, så ville jeg have valgt dig, far. Far eller ej. Så jeg vil gerne sige tak. Tak for i dag, og tak for alt. Og tak fordi, at I altid har været, som I er, så længe jeg kan huske. Så jeg vil gerne udbringe en skål for mor og for far, det skønneste par her i aften. Skål! Skål! Hvorfor fortalte du mig ikke bare, at du var gravid? Så havde vi fundet ud af et eller andet, ikke? Jeg vidste det faktisk ikke, før jeg kom hjem til Danmark. Så mødte jeg Jørgen. Nej. Jakob, jeg skylder dig ikke noget. Men, du skylder mig ikke noget. Hvad så? Ikke din datter, det handlede. Han snakker vi om din datter nu, eller hvad? Skal hun ikke vide, hvem sin far er? Hun har en far. Hun har en god far. Jeg ved ikke, hvad jeg skal sige. Det er så langt ude, det du har gjort. Det ved du godt, ikke? Men du vil aldrig indrømme det. For du skal bare fortælle hende det. For det skylder du hende, og det skylder du også mig. Hun er sgu da ligeglad. Du er så provokerende, du er. Er det sådan, man snakker til hinanden her i huset? Jeg synes bare, at det kunne være fint, hvis du fortalte hende det. Ellers så gør jeg det. Annette, jeg går lige ud og ser, hvad der sker.